Jeg hedder Per J. Pedersen. Jeg stiller op for Sunshine-partiet i København. Du er ikke i valgforbund med nogen af de andre partier. Hvordan kan det være? Jeg vil ikke være i valgforbund med nogen, for det er, jeg mener, at borgerne skal vide, at stemmer man på mig, så er det mig, man stemmer på, og ikke nogen andre partier, der risikerer at få stemmen. Der er ikke ret mange, der snakker om mineraler i forbindelse med kommunalvalg, men det gør du. Du snakker om at fjerne kalken fra Københavns drikkevand. Ja, for jeg mener, hvis man, med alt det kalk der, det gør vandet meget hårdt. Og man kan fjerne kalken fra drikkevandet allerede ude på vandværket. Jeg var på besøg på et vandværk for 8 år siden, og spurgte, om man kan fjerne kalken derude. Og så fik jeg at vide, at det kan vi sagtens. Det koster 5-8 øre per kubikmeter. Og det mener jeg, at det må være sundere for naturen ved at fjerne kalken allerede derude. For det så undgår vi at skal bruge en masse fossile brændstoffer til at lave energi til strøm, til at kunne varme vandet op i kaffemaskiner, opvaskemaskiner og kedelanlæg. Og med alt det kalk, så brænder varmelægerne også hurtigere sammen. Og så skal der genbruges en masse fossile brændstoffer til at lave nye varmelemmer. Det undgår man ved at fjerne kalken, og derved bliver der sparet en masse fossile brændstoffer, så at der ikke bliver udledt lige så meget CO2, som der gør nu. Du har et godt bud på at få færre biler i København. Du kunne godt tænke dig at gøre noget med den offentlige transport, som er lidt utraditionelt. Hvad er det, du vil med den? Ja, jeg vil godt have den offentlige transport gjort gratis, så at der forhåbentlig er flere privatbilister, at der vil tage det offentlige transport. Og jo flere, der tager det offentlige transport, jo mindre benzin vil der blive brændt af, og derved vil der samtidig blive udledt meget mindre CO2. Når man i dag skal tage bussen, så skal man bruge 2 zoner. Du vil gerne have, at det kun er 1 zone. Hvorfor det? Ja, hvis jeg ikke kan få indført gratis offentlig transport, hvad jeg helst vil, så vil jeg godt have indført enzonsbilletter. Der er så mange, at der her i København kun kører i takstzone 1 eller i takstzone 2. Og det mindste, man kan købe ombord på busserne, jamen det er 2 zoner. Og hvorfor skal man betale for 2 zoner, hvis man kun kører i 1? I København der har vi fået et storbysfænomen, som handler om, at vi har fået mange bander. Du har en idé til, hvordan man kan undgå, at de her unge mennesker fra dansk og anden etnisk baggrund kommer i bandemiljøet. Ja. Til det har jeg et forslag med at sige, at man skal ud i de enkelte bydele og områder, spørge de unge, hvad har I lyst til af aktiviteter, at vi skal få fremmet. For eksempel dur det jo ikke, at man laver en cricketbane, hvis det hellere er fodbold, man vil spille, eller man laver en fodboldbane, hvis det hellere er håndbold, man vil spille. Så man skal spørge de unge, hvad har I lyst til? Og ved at de unge selv er med til at bestemme, jamen så er der større chance for, at de vil komme der. Og i selve opbygningsfasen, jamen hvis det kan lade sig gøre, og det kan det næsten altid, tror jeg, få de unge til at være med til at selve byggeriet. Så er der mindre chance for, at de øver hærværk på det, og så vil de passe meget bedre på det. Og når de er aktiveret sportsaktiviteter, så tror jeg, at det kun er de færreste, at der tænker på at gå ind i nogle bander. Du er vokset op i København. Du har altid boet i København. Ja, jeg er født på Nørrebro, og det meste af mit liv boet på Nørrebro. Jeg har også boet på Vesterbro og en kort periode i Hillerød. Men nu er jeg flyttet hjem til Nørrebro igen. Men jeg stiller ikke kun op for Nørrebro. Jeg stiller op for hele København. Og selvom det kun er kommunalpolitik, så lige før jeg vil tillade mig at sige, at jeg stiller op for hele Danmark.